Prøv her, jeg er kommet i dag for at fortælle, at jeg stopper. Jeg har gjort alt, hvad du sagde, og jeg er kommet frem til, at terapien ikke virker. Det er jeg ikke så sikker på. Nej, men det virker ikke for mig. Det hører jeg, du siger. Jeg skulle have været stoppet i dag. Det var det, der var planen. Men min søn er begyndt at tale om selvmord. Hvad siger han? Det er hans kæreste. Hun har slået op med ham. Han er fuldstændig ulykkelig. Ja, men altså, jeg kan måske anbefale nogen, han kan komme hen og tale med. Efter den inkompetente person, du sendte et mail til? Nej, tak. Lige om lidt, så begynder du sikkert også på dit sædvanlige pis med, og hvordan jeg har det, og hvordan jeg føler for det hele. Ikke? Jeg tænker, at det er derfor, du er her. Ikke? For at vi skal tale om, hvordan du har det. Mine venners børn er bare ikke sådan der. De er glade og ambitiøse. De tager fandme livet, som det kommer. Det er jo bare fordi, du ikke kender dem. Jeg ved, hvad jeg ser. Og min dreng, han ligger på sofaen i fosterstilling, når han skulle have været ude og knalde en masse piger. Ikke? Jeg vil anbefale, at du bare taler med ham. Taler med ham. Jeg har sgu da talt med ham, ikke? Det har vi begge to gjort. Men nu er vi også bange for at tale med ham, fordi vi ikke ved, hvad fanden han kan finde på, ikke? Og det kan godt være, at jeg er depressiv og har en fucked up tilgang til verden. Men jeg skal nok klare den. Mine børn derimod, det er ligesom dengang, de var små og syge. Jeg vil også bare gerne bytte plads med dem, så de ikke begyndte ud at lide, ikke? Det værste er bare, at jeg er skyld i det hele.